Hej, og velkommen til Dortes Univers. Lytter du til din indre stemme, eller skubber du den væk? Er du en af dem, der altid har noget i ørerne, eller altid musik rundt omkring dig? Der er mange, der fortæller mig, at det her med hele tiden at have noget i ørerne, eller noget musik, det stopper lidt tankemylder. Og jeg har selv været sådan et sted. Jeg har selv været i det sted. Jeg havde altid musik kørende, og jeg elskede at falde i søvn til musik. Jeg havde altid musik, når jeg kørte i bil, og ja, i øvrigt så har jeg jo en stor familie, så der var altid nogen, der talte. Der var altid mennesker omkring mig. Og mine morgener, de var faktisk ikke særlig rare, fordi jeg synes bare, jeg åbnede øjnene, og så begyndte det hele at vælte ind over mig. Indtil jeg forstod, at det var faktisk noget, jeg kunne bruge til noget. Den indre stemme prøvede faktisk at trænge igennem og fortælle mig noget. Og det er faktisk en hjælper. Hvis man skubber den indre stemme væk, jamen hvad så? Hvordan kan vi så få klarhed i vores liv? Det er stilheden, eller det er i stilheden og i roen af de mest geniale svar på vores udfordringer i livet, de dukker op. Og lige præcis af den grund, så er jeg begyndt at dyrke stilheden. For eksempel har jeg aldrig radioen tændt mere. Jeg lytter sjældent, meget sjældent til noget, mens jeg går, hvilket jeg altid gjorde førhen. Og til gengæld, så er min morgen blevet ren fest. Jeg elsker at vågne op om morgenen, og jeg tænker med et stort smil, gad vide, hvad det er, jeg skal lytte til i dag. Gad vide, hvad det er for nogle beskeder, der kommer til mig i dag. Og selvfølgelig så handler det også om at lære at tolke de ting, der kommer ind. Men når du kender dig selv rigtig godt, sådan helt ind i sjælen, så vil du ikke længere være i tvivl. Så er det hjælpere til dig. Hvis vi nu tænker, at du er sådan en, der er meget sammen med dyr, og faktisk godt kan lide at være meget sammen med dyr. Har du så nogensinde tænkt på, at du kan forstå dyret, og I har en kommunikation, men dyret har ikke nogen ord. Så hvordan er det lige det foregår? Jamen det foregår jo ved energier. Dyret er jo ligeglad med, om du siger, nej, hvor er du dum. Dyret fanger jo din energi og din kærlighed i stemmen. Og det kan vi bruge mennesker imellem os. Det kan vi bruge til at mærke hinanden noget mere. Mærke de relationer, der ligesom matcher ind i forhold til din egen energi og min egen energi. Men for at kunne mærke de ting, så skal vi ture være i stilhed. Og når vi er i stilhed, så er det faktisk der, de geniale idéer, de popper op. Det er der svarene på mange spørgsmål, de kommer. Hvis nu du står med en udfordring, så kan det være en mulighed at bare sige ud i luften eller ud i universet, kald hvad du vil. Hvad kan jeg gøre for at løse denne her udfordring XXXX? Og så venter du. Du laver noget andet. Du tænker måske på noget andet. Du taler med nogle andre. Men lige pludselig, når du har et stille øjeblik igen, så popper svaret op, eller det viser sig foran dig, eller der ringer nogen til dig og giver dig svaret, eller de sender en besked og giver dig svaret, eller de banker på din dør. Jeg tror, at rigtig mange mennesker vælger støjen, larmen, musikken, den evige snakken, fordi vi faktisk ikke tør lytte til det, der kommer ind. Tænk så, hvis det nu er noget voldsomt, eller noget, vi ikke har lyst til at forholde os til. Men så tro mig, så bliver du det bibragt på en anden måde. Så den kontrol, du er bange for at slippe ved at lytte efter, den kontrol mister du, hvis du ikke lytter efter. For livet har beskeder til dig, og livet
baner en vej for dig på en eller anden måde. Og vi mennesker, vi kan ikke, og vi skal ikke altid styre, hvordan vi skal gå vejen. Men det, der er rigtig smart, det er, at vi kan ønske os nogle ting. Vi kan sætte os et mål, og så kan vi sende det ud, og så kan vi prøve at lytte efter. Hvad er det faktisk, den indre stemme fortæller os? Jo mere du bliver trænet i at lytte til den indre stemme, jo mere vil du opdage, at der også er nogle svage stemmer bag stemmerne. Og de vil også fortælle dig noget. Og det alt sammen er noget, der skal hjælpe dig videre i det her liv. Og så er der alt det her med tankemøller. Hvad er tankemøller? Og hvordan kan vi ligesom blive bedre til at adskille tingene? Hvornår er det tankemøller, og hvornår er det en indre stemme, der prøver at fortælle dig noget? Min egen vej til at løse den opgave, det er simpelthen, at jeg meget ofte og i det meste af mit liv har taget mig tid til at have stunder, hvor jeg bare kigger ud i luften. Og det var ikke særlig nemt for mig i Danmark at finde den tid. Men 2, 3, 5, 10 minutter, en halv time, hvor jeg kiggede ind i et stearinlys, det kunne give mig rigtig, rigtig mange løsninger. Det kunne give mig den ro, der skulle til at lade op igen, til at lytte til, hvad er det egentlig, der foregår inde i mig. Og så har jeg jo haft rig mulighed for at dyrke det, efter jeg kom til Spanien. Der har jeg siddet timevis og kigget ud over havet, og bare prøvet at nulstille hjernen, så ikke der altid foregår noget deroppe. Og selvfølgelig har det ikke altid kunne lade sig gøre, men så lod jeg det der tankemøller komme. Jeg lod det bare køre. Simpelthen, og var bare med den følelse, det nu gav. Og jo mere jeg lod det komme, jo mere jeg lod det være, jo mere jeg bare lod det gå igen, jo mere ro har jeg fundet i min hjerne. Og i dag er det faktisk sådan, at jeg godt kan nulstille. Jeg har selvfølgelig også dage, hvor jeg er urolig, eller hvor det ikke rigtig kan lade sig gøre, men så kan jeg gå ud i naturen. Jeg kan for eksempel gå til havet, eller jeg kan gå ud i solen, eller gå en tur i en skov, eller hvordan jeg nu kan komme ud i naturen. Men naturen er rigtig god for os, og den hjælper os så meget med at nulstille. Når vi er sammen med andre mennesker, har vi nok alle sammen oplevet denne her tante, der jakke, lige fra man træder ind ad døren, og til man går ud igen, hvor man tænker, i guder, nu er jeg da bare så træt. For hvordan kan nogen tale i så lang tid? Hvordan kan der være så mange ord? Hvordan kan der være så meget at sige? Men hvis man lytter ind til det, der bliver sagt, så er rigtig meget af det simpelthen ikke relevant samtale. Rigtig mange mennesker taler om de andre, om det de ikke kan blande sig i, om det de ikke kan gøre noget ved. Og det er også fint nok, at vi har en holdning til alting, men vi behøver jo ikke altid at udtrykke vores holdning, hvis vi ikke bliver spurgt. Det at være sammen i stilhed, uden at jakke, uden at tale om de andre, eller i det hele taget tale om noget, bare at være ved siden af hinanden, det er en utrolig svær kunst, som jeg synes, at vi helt bevidst skal træne. Det er simpelthen så godt. Og når jeg siger, at vi skal træne den, så vil jeg ønske, at børn vil få lov at få langt mere tid i ro og i stilhed. Tid til at fordybe sig i en leg. Tid til at få på plads. Tænk alt den læring, som de skal have. De skal lære også at lytte til de beskeder, der kommer. Ikke kun,
nu skal du tisse, nu skal du vaske hænder, nu skal du børste tænder. Nej, der foregår også rigtig meget i deres hjerne, i deres krop. Og det er simpelthen vigtigt, at vi fra barnsben lærer at lytte til det. Jeg har været rigtig heldig, fordi mine forældre havde travlt med at passe gård og med dyr og marker og have og husholdning og ansatte. Og så har jeg faktisk haft rigtig meget tid med mig selv. Og det har jeg været vred over i mange år. Men i dag kan jeg se, hvilken gave det har været. For jeg har lært at være alene. Jeg har lært at kede mig. Jeg har lært at underholde mig selv. Og jeg har lært at lege i naturen. Jeg har lært at kommunikere med naturen og med dyrene. Og derfor så er det helt naturligt for mig i dag. Så når jeg taler om, at jeg kan kommunikere med dyr, og at jeg kan komme med beskeder fra dit dyr til dig, jamen så er det jo fordi, jeg kommunikerer på den energi, som er helt naturlig for mig. Og jeg modtager det faktisk som en indre stemme talt fra dyret til mig. Og jeg har lært at stole på det. Og det kan vi alle sammen lære. Vi skal bare blive bevidste om, hvordan det er, vi adskiller, hvad der er beskeder, og hvad der er egoet, som gerne vil ind og passe på os, gerne vil ind og styre os, fordi det er bedst at gøre, ligesom vi plejer. Det er bedst at passe lidt på vores comfort zone. Men det skal egoet jo ikke bestemme. Egoet vil gerne lige, at vi bliver i de faste rammer, som vi nu kender, med alt det, vi er programmeret med fra barnsben, al den læring, vi har. Men det kunne jo være, at vi skulle udfordre det der ego lidt, og så prøve at lytte til den indre stemme, som gerne vil række dig en hånd, og gerne vil bringe dig videre med mere læring i det her liv. Så måske næste gang du er sammen med tanten, der jakker, så prøv bare at være helt stille og se, om ikke hun på et eller andet tidspunkt alligevel også bliver lidt stille. Det at være sammen i stilhed, det giver så meget godt. Og det er ikke kun, når man er sammen med andre, det er også at være i stilhed med sig selv. At ture være sammen med sig selv. Jeg vil gerne våge den påstand, at der er mange, både børn og voksne, som bliver i noget, som måske ikke er specielt sundt, fordi det der med at være alene, det der med, når der bliver stille omkring os, det bryder vi os ikke om. Måske er det derfor, der er mange børn, der er svært ved at falde i søvn. Der er jo ligesom stilhed omkring os, og der er der i den grad tid til, at alt det, de har oplevet, det cykler rundt op i hjernen, og mange børn har rigtig meget brug for at fortælle det. Og det kan jeg godt forstå. Men så kan det være, at man skal lave den der fortælleseance, mens man spiser. Tale om, hvad dagen har bragt. Tale om for eksempel, hvad gjorde ondt i dag, eller, og vil jeg så sige, altid slutte med 1, 2, 3 gode oplevelser på dagen. Fordi det vi går i ro med, det er det, der fylder os, og det er det, vi sover med, er sammen med, uanset vi er alene, eller vi er flere sammen. Hvordan lærer du så at lytte til den indre stemme, som gerne vil hjælpe dig videre? Det er et spørgsmål om at blive bevidst om, hvad tænker du, hvad gør du, hvad er dit reaktionsmønster. Så hvis du pludselig får en fornemmelse af, jeg skal ud og gå en tur, så gå en tur, uanset hvad det er, du lige sidder fast i. Og så er der nok nogen nu, der vil sige, ja, og hvad så, hvis jeg sidder på mit arbejde? Og der må jeg bare sige, jeg har rigtig mange gange på mit arbejde
lagt alt fra mig, fordi jeg var ligesom kørt fast i det. Jeg synes ikke, der var nogen løsninger, der var for mange udfordringer, der var for meget at lave. Så skubbede jeg det hele til side, og så gik jeg en tur. Og lur mig, når jeg kom tilbage på min arbejdsplads, så havde stort set det hele løst sig. Da jeg havde rideskole og rigtig travlt, der indførte jeg en aftale med mig selv om, at jeg måtte maks have 3 opgaver, der skulle løses ud over det arbejde, jeg nu vidste, jeg skulle passe den dag. Og det kunne være, at jeg skulle ringe til lægen, eller jeg skulle svare en veninde, eller jeg skulle kigge på noget regnskab. Og så aftalte jeg med mig selv om morgenen, det er de her 3 ting, der skal løses i dag. Og når jeg nåede sengetid, så havde jeg uden egentlig at have tænkt videre over det, så var de løst. Og nogle gange var der løst flere opgaver end det. Så det handler også rigtig meget om, hvordan ser vi på tingene, hvordan ser vi på livet, hvordan ser vi på vores udfordringer. Der er så meget mere hjælp at hente inden i os selv og rundt om os selv, end vi lige er opdraget til at tro på. Så brug for eksempel denne her model med at spørge, hvad kan jeg gøre for at løse X udfordring? Lad det fare og vente på, at den indre stemme kommer med svaret. Vi synes, at det hele skal gå stærkt. Vi skal helst have svaret med det samme. Kender det godt. Sådan har jeg det også selv. Men jeg har bare erfaret så mange gange nu, at det at have tålmodighed, at afvente, at turde være i stilheden, i manglende beslutningstagen, det gør, at så løser det sig. Tingene får tid til at arbejde. Der er jo en grund til, at der er et gammelt udtryk, der hedder, det skal jeg lige sove på. Det er altid en god idé lige at sove på det. Nå, men tilbage til den indre stemme. Lev bevidst, bliv meget mere opmærksom på, hvad er det faktisk, at jeg tænker? Hvad er det, jeg siger? Hvis du nu gentagne gange hører dig selv sige, at du er træt af dit arbejde, så vil jeg anbefale dig at gøre noget ved det. Så skal du virkelig gøre noget ved det. Du skal lade være at ignorere den der stemme, for det kommer til at bide dig i røven, hvis du ignorerer det. Handel på det, gør noget ved det. Og det kan godt være, at du ikke tør sige dit job op, eller at du har svært ved at gå ind og bede om en samtale med chefen. Men gør det. Altså, når du ligesom har tænkt det 3 gange, så skal du altså gøre noget. Du kan jo gå ind og sige, det er svært for mig det her, men jeg har simpelthen brug for at tale med dig, for jeg synes ikke, det er fedt at gå på arbejde i øjeblikket. Så har du jo lukket den op. Måske har han nogle løsningsmuligheder, eller måske sad hun og tænkte, at hvad er det med hende ham der? Jeg kan se, der er noget, men jeg ved ikke rigtigt. Tag selv ansvar for det, der taler til dig. Lidt det samme, når du handler ind. Jeg vil da godt vædde med, at du har en indre dialog, om du skal købe det dyre vaskemiddel eller det billige vaskemiddel. Har vi mere vaskemiddel, eller har vi ikke mere vaskemiddel? Hvordan ser det ud med toiletpapiret? Det er jo også en indre dialog, hvor du får et svar. Og det er jo ikke særlig mærkeligt. Så bliv bevidst om, hvad der foregår inde i dig, og lyt til den stemme, der taler til dig. Det er simpelthen så vigtigt, for den er der af en grund, og den taler til dig for at hjælpe dig. Og allermest klart taler tingene til os om morgenen, fordi der er vi ligesom reset i hjernen, og der er et helt mere, hvad skal man sige, rent flow. Vi er ikke blevet
snavset til af alle mulige ord, og vi har ikke været på de sociale medier og blive påvirket, og vi har ikke haft åbnet fjernsynet osv. osv. Så der er vi bare rigtig klare, og vi er bare rigtig gode til at modtage. Ligesådan så vil jeg gerne opfordre dig til at ligesom clear, inden du lægger dig til at sove. Sådan, så du ikke tager alle dagens bekymringer med dig, når du skal sove. Du skal slappe af. Og der er forskellige måder at gøre det på, men en ting kunne jo være ligesom at gennemgå dagen og spørge sig selv, kunne jeg gøre noget ved det, som jeg ikke synes var særlig rart i dag? Og så slut igen med nogle gode ting fra dagen. Det gør bare noget rigtig godt ved os. Den indre stemme popper op, når du tør være i stilhed, når du tør være i ro, når du lever bevidst, så du er klar over, hvornår er det en reel besked, og hvornår er det noget, jeg har noget blid og bladder. Jeg er blevet påvirket af nogle reklamer eller et eller andet. Og det viser sig faktisk, at vi lever kun bevidst 5% af vores tid. 95% af vores liv lever vi ud fra, hvad andre har sagt, hvad vi er opdraget til, hvad reklamerne viser, eller hvad jeg synes bør og skal. Glem det. Glem det. Stop op og bliv mere bevidst og brug noget mere af det her glade, lettere liv, som faktisk er tilgængeligt for dig. Så hvis jeg lige skal opsummere på den indre stemme, så er den er der for at fortælle dig noget godt. Den er der for at, måske nogle gange kommer den med en lidt hård besked, men det er altså for at bringe dig videre til next step. Du bliver langt bedre til at lytte til den, når du lever bevidst, når du bliver opmærksom på, hvad er det faktisk du tænker, hvad er det faktisk der betyder noget for dig, hvad er det faktisk du gør i løbet af en dag. Og når du så hører den der stemme, så skal du med også handle på det. Så skal du ikke skubbe den væk eller sidde overhørig. Så skal du tage fat i den, og så skal du handle på den. Også på de lidt svære beskeder. Også på det, der er lidt svært, som for eksempel at gå ind til chefen. I teamchefen. Hvad du nu har. Eller måske er du selvstændig, og så har du måske ikke nogen, eller du har nogle kollegaer, der også er selvstændige. Ræk ud til nogen, hvis det er noget, du har brug for at vende, noget du ikke synes, du selv kan klare. Og der tilbyder jeg jo mine kompetencer og min hjælp. Og på dortesunivers.eu, der kan du læse mere om, hvad jeg er for en fisk, om jeg skal sige det sådan. Hvem er jeg? Hvad er min erfaringsbank? Og hvordan kan jeg tillade mig at sidde her og sige, at jeg vil kunne hjælpe dig videre? Kig på det. Ræk ud, hvis du har brug for at blive lyttet til. Hvis du har brug for at finde ud af, hvad din indre stemme gerne vil sige til dig. Eller måske er der noget helt andet, som du kunne tænke dig at få kigget på. Og jeg kigger gerne på det med clairvoyante øjne, hvis du er til den slags. Og ellers tager jeg også gerne en snak omkring, hvad har mit lange liv givet mig erfaringer ind i de udfordringer, som du bringer på banen. dortesunivers.eu. Der er mulighed for os at bestille en tid, men der er også mulighed for at skrive til mig. Dortes Univers er på alle sociale medier. Det var simpelthen ordene for i aften omkring den indre stemme. It wasn't meant to be.
when I met Marie, sweet Marie. It wasn't meant to be, now I see. Yeah, try to understand why I'm leaving you, leaving you. Try to understand the things I do. I cannot tell you a lie, but she is not a thorn in the eye. When we're making love, I see the sun and stars shining bright. Yeah. So please don't be so blind. Perhaps you get me out of your mind, out of your mind. So please don't be so blind, I'm not your kind. Ooh, I met another girl down in New Orleans, New Orleans, yeah, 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 yeah. I met another girl in New Orleans. Ooh, I cannot tell you a lie, but she is not a thorn in the eye. When we're making love, I see the sun and stars shining bright. Yeah. So try to understand why I'm leaving you, leaving you. So try to understand the things I do. Hey, come on. Don't be so blind. You had to get me out of your mind, out of your mind. Yeah. So please don't be so blind, I'm not your kind. Ooh, I met another girl down in New Orleans, New Orleans, yeah, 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 yeah. I met another girl in New Orleans. Tell you a lie, but she is not a thorn in the eye. When we're making love, I see the sun and stars shining bright. It wasn't meant to be. When I met Marie, sweet Marie. No, it wasn't meant to be. Now I see.